Skal du på skiferie i år, så skal du naturligvis lave skiforberedende træning. Og hvis du alligevel går i gang med skiforberedende træning, kan du lige så godt sørge for, at det er specifikt til ski. En rigtig god idé er at træne hop af forskellig art. Og hvis du er en lille smule utryg ved at hoppe, så start lavt. På stedet, lad som om du skal til at hoppe. Bøj ned i benen og vær lidt eksplosiv. Kom helt op på tæerne. Når du synes, du er klar til at hoppe, så giv bare et lille bitte hop og lav en fjedrende bevægelse i benene. Det er rigtig god træning for de muskler, du skal bruge, når du står på ski. Det samme gælder ved sidehop, der også er en rigtig god øvelse, der træner musklerne, du skal bruge til at stå på ski med. Start med bare at træde side til side, og så lave et lille bitte hop, eventuelt fra ben til ben, eller samlet,